Nu når vi arbejder med mocktails, så bruger vi en del sødme til at få fremhævet mange af de her smagstoffer, der er i vores mocktails. Der er forskellige sukker, vi bruger til mange af de forskellige ting. For eksempel når vi koger vores egen tranebærjuice, som vi gør her på Barbarella, så bruger vi syltesukker, som vi har her. Det er simpelthen fordi, det har en meget sød smag, uden at tilbringe for meget karakter. Det er meget sødt i sødt. Og det er lidt det samme, man opnår ved det hvide helt almindelige sukker, vi kender. Til gengæld så er der frugtsukker derovre, som man bruger meget, hvis man vil have en lidt mere frisk form for sødme. Der er flormelis her, vi bruger meget til nogle af de cocktails. Vi blender og vi shaker, fordi at flormelis har den effekt, lige snart du går ind i en væske, så puffer det lidt op. Det bliver lidt mere luftigt i det. Specielt i vores helt almindelige pisco sour bruger vi den rigtig meget. Til alt, hvad der hedder mojitos og caipirinhas, og den sags skyld en virgin mojito og så videre, så bruger vi meget af det økologiske rørsukker, som vi arbejder meget her med om bag baren. Økologiske rørsukker har en lille smule mere honningsmag. Det er slet ikke nær så neutralt i sin sødme, som for eksempel helt almindelig hvide sukker er. Men det bibringer også noget til cocktail, som synes jeg er meget, og det er også derfor, vi bruger den til at koge vores egen sukkersirup. Der er muscovado-sukkerne herover er meget mere krydret sukker. Den helt lyse herover her, den er næsten over i en brun farin. Lidt lettere i sin smag, og hvis man tager den mørke muscovado, så er der faktisk næsten over i noget, som der næsten smager af lakrids. Den er ret kraftig og ret krydret i sin sødmesmag. Sukkersiruperne herover, igen rørsukkeren er forholdsvis smagsfyldt, der er meget krydder i. Det lette her, den er klart den letteste af de to, og hvor den her, den er meget mere karamelliseret i sin smag. Og det kommer af de sukkertyper, de har brugt til det. Jeg vil klart, at hvis man skal have noget derhjemme, så vil jeg arbejde primært med at have noget flormelis af en eller anden afart. Flormelis er rigtig godt til at lave sin mocktails i, specielt hvis man blender dem. Og så igen arbejde med økologisk rørsukker. Det er de to primære ting. Og så selvfølgelig sin vaniljesip, hvis man gerne vil have lidt, og man gerne vil arbejde med nogle lidt anderledes smag. Men man behøver slet ikke alt det her. Man kan prøve på at vælge nogle forskellige ud, og så kan man arbejde med dem. Held og lykke med at lave dine egne mocktails.